Forbrændinger på hænder, arme, skuldre, hals og ansigt. Skadesbeskrivelserne efter ulykkerne er desværre næsten enslydende. Smeltede kobberpartikler på glasset er et vidnesbyrd om, at brillerne formentlig reddede synet på montøren, der udløste en kortslutning med en spidstangs uisolerede kæber. De ringede ned fra kontoret ved forsendelsen og sagde, at lyset var væk, og jeg skyndte mig afsted. Og da jeg når frem til tavlen, så kan jeg se, at der er gået en sikring. Men der var lidt skidt ved bundskruen, som jeg lige ville skrave af med skruetrækkeren. Ja, jeg indrømmer, at det var dumt gjort. Så begyndte det at syde, og så lød der et brag. Det næste, jeg hørte, det var, at kontorlederen han, råbte, om jeg kunne høre noget. Og han sagde til mig, at jeg var sort og helt sveden i hovedet, så han ville køre mig hen i lægehuset. Og den læge, der så på mig, han ville have mig på hospitalet i en fart, fordi, som han sagde, der var fremmedlegemer inde i mine øjne. Med fuld udrykning og politieskorte, der var, at det gik op for mig, at jeg måske kunne miste synet. Efter lang tid på operationsbordet, hvor de skrabede slakker væk fra mine hornhinder, ja, lægerne, de lovede ikke noget, men allerede dagen efter havde jeg det meget bedre, og efterhånden er jeg da ved at få mit normale syn igen, heldigvis, vil jeg sige. Det er sjældent, at det går så galt, men faktisk er de fysiske konsekvenser af stød ganske alvorlige. Langt de fleste gange, hvor det går galt for professionelle, så ved de godt, hvad de burde have gjort, men på en eller anden måde troede de lige, de kunne lade være at gøre det, eller kunne undgå at gøre det. Og det kan man jo fortryde resten af livet. Så. Man skal passe på, når man får de store brændsår ind, at man ikke overser brandskaden eller strømskaden indvendigt. Fordi tit er det jo meget diskrete forandringer, man ser, når man har et strømstød. Det kan være et ganske lille indgangshul, og egentlig også et ganske lille udgangshul. Og man ikke opmærksom på det, så opdager man måske ikke, at faktisk er der meget mere skade inde i kroppen, end der er udvendigt. Selvom man prøver på at skære op, ofte er det jo måske uforbrændt hud, men man er simpelthen nødt til at skære store områder på kroppen, op eller på armen eller benet, for at lette trykket under musklen, for at blodforsyningen kan fortsætte. Så i bedste fald får man jo ar fra de snit, der er lavet. I værste fald mister man dele af foden, eller af hånden, eller hele hånden, eller foden. Men vi gør selvfølgelig, hvad vi kan for at bevare så meget som muligt. Men det er ofte store skader. Ofte ser vi simpelthen, at musklen er kogt, når man kommer ind, på grund af den varmeudvikling, der har været. Sikkerhedsstyrelsen anbefaler at søge læge ved kraftigt elektrisk stød. Der frigøres enorme kræfter ved en kortslutning i en lavspændingstavle. Adskiller Q31 ind. Hvor store kræfter det drejer sig om, viser en forsøgsopstilling her i Højeffektlaboratoriet på Ingeniørhøjskolen Københavns Teknikum. I tavlen etableres en kortslutning, og dukken skal i forsøget illustrere en montør, der arbejder på en tavle. Og så har vi spænding på, og så kan vi starte forsøget med at slutte kortslutteren her, Q60. Kortslutningsstrømmen er 32 kiloampere, og kortslutningstiden er 200 millisekunder. Hvis det havde været et menneske i stedet for en dukke, ville denne kortslutning have haft livstruende konsekvenser. De allerfleste ulykker kan undgås, når blot man tager de rigtige forholdsregler.